så er vi dukket op her på Heste- og Krammermarkedet her i Dødeskjælde. Og vi er rykket hen i vores vogn, og vi er rundt her på markedet og ser de forskellige aktiviteter. Der er jo mange ting at se på her. Der er meget alsidigt musik, underholdning og en masse krammere. Lørdag er der jo det store, berømte hestemarked. Også hvor der kommer en masse hestehandlere. Så vi vil gå rundt og kigge lidt. Fortæl mig lidt om kølerne, I har her, og hvordan og hvorledes I får øl ud til de forskellige stande. Ja, som man kan se, så har vi jo en tankvogn stående her bag ved os, som rummer 23.000 liter øl. Og den er forbundet med 20 haner i det store øltelt. Det løber af nogle slanger, som går over under jorden ind til de forskellige haner, og så bliver tappet derinde. Hvor lang tid har I haft det der, I har haft alt i jo? Nej, altså vi startede jo sådan, hvad vi kalder lidt i det små, det var selvfølgelig med flasker, og så er det så udviklet sig. Vi gik for 12-13 år siden over på almindelige potager, og dengang vi synes, at slæve var for store med dem, så undersøgte vi så mulighederne for at få det her tankøl. Det startede så også lidt på en anden måde med nogle mindre tanker, og så udviklede det sig. Det vi har i dag, det har vel kørt i en 7-8 år, hvor vi har haft den her kæmpe tank stående, som forsyner til det med. Det er tanken der. Hvor kommer det fra? Det er kartfølle. Det er sådan, så her på markedet, der har vi valgt at have aftalt med kartfølle og med faktisk om levering af øl. Og de har hver deres der og leverer. Carlsberg har så det store telt, og det er derfor, det er deres tank, der står her nu. Ja, I har nogle røger i jorden her, ikke? Er det ikke jer selv, der har bekostet det? Ja, nu skal man ikke tro, at rørene, som øl ligger i, ligger i jorden hele tiden permanent. Vi har nogle meget store plastikrør liggende i jorden, og nogle brønde rundt omkring i teltet, som vi har. Og derigennem trækker vi slanger, som kommer med sammen med tankanlægget, så det er fuldstændig rent og i orden, at det er øl i løver. Så, men det er rent nok, der ligger et røranlæg i jorden, som vi benytter os af. Så har vi slangen gående ud her, til der forsyner de forskellige ting, og vi har kulsyren, som vi tilsætter op i tanken, og den er så med til at presse ølet ud. Øllet her er 2 grader varmt, eller jo, 2 grader varmt, og selvom at det er høj solskin, så vil der i løbet af de 4 dage, den står her, kun stige cirka en halv grad, på grund af, at det er meget, meget højt isoleret. Desuden så køler vi øllet lige før det bliver tappet i hænderne, der bliver det kølet ned, så det har den rigtige temperatur. Ja, at man tilsætter kulsyre oven på øllet. Så det vil bevirke, at øllet bliver presset ud med kulsyre, og det der skal til det, det skal være meget, meget nøje afpasset for, at det ikke skaber problemer for os sige hen. Så det holder vi meget øje med, at det fungerer, som det skal. Nu har vi fået lov at komme ud, det er jo set. De andre år, der har vi været gennem væk.
Nu er vi bag kulisserne. Ja, ja, der er jo ikke rigtig nogen, der er klar over, hvad der foregår der. Nu er du kommet frem på scenen. Ja. Det er dejligt. Nu må vi godt blive set. Kom ud og vise på folk, ikke? Jo, det er rart at komme ud og se det. Så er sådan et, er det ønskejob nu, det her med, at du står og... Ja, det ved jeg ikke, altså. Ja. Det ved jeg ikke, altså. Det er sådan set ligeglad, hvad jeg skal lave, ikke? Altså, det er jo kæmpe arbejde, ikke? Og, men altså, jeg siger, alle går jo op i det med liv og sjæl, ikke? Ja. Ikke? Og der er mange, der siger, de kan ikke forstå, at vi giver uge vores fridag på at gå hernede, ikke? Men folk kender ikke til det samarbejde, og den, ja, hvad skal man sige det, altså, det sammenhold, der er, der er det også frivillige hjælpere. Ja. Ja. Det er jo så kan man jo så sige, at hun også, der var der ikke noget marked, ikke? Det er fuldstændig korrekt. Ja. Er det ikke omkring... Vi er cirka 300 frivillige hjælpere. Det er jo fantastisk. Det er helt fantastisk. Ja. Får I sådan noget øl her? Ja, det går meget godt sådan. Altså, jeg ved ikke, jeg har jo ikke nogen forventninger til noget af det, fordi jeg er ny. Hvad, nu har I så skiftet bakker? Ja, vi kører, vi har en bar her, vores Lygten Syd. Ja. Ikke? Og så har vi et af her Lygten Nord og den anden ende, ikke? Ja, ja. Og der kører vi, er vi to hold på i hver bar, hvor vi så har lavet en vagtplan for hver, som, hvor vi så skifter nogle gange om dagen. Hvad siger du, hvis du har Klokken 20. Klokken 20, ja. Er åben klokken 10. Det er pænt, når de går hjem i aften. Ja. Men vi tager på kontanter, hvis ikke kommer. Ja, så står vi her ved Døllefjellemarked. Og vi er kommet her til lørdag morgen, hvor vi står ved hestemarkedet. Der er en hestevogn derovre, hvor nogle af hestehandlerne, de sætter ind og hygger sig lidt. Så dem tror jeg, vi går og hilser på. Hvor mange heste har I med her? Han er 21, jeg er 11. Ja, det er store forhold. Jamen ja, det er det. Det er småfolk, der kommer ind til, at det er det ikke. Så er det lige en lille rulle her. Ja, regner I med, at I får solgt halvdelen af den så? Bytter dem. Ja, det er bytte op. Ja. Så går vi op til januar. Mm. Ja. Så jeg ser, hvad der er i pungen. Ja. Hvis der er noget, så går der ikke noget, så går jeg hver stemme gå ud over. Ja. I får en lille tryk. I har kun heste med, ikke? Jo. I har ikke noget andet. Jeg har taget kampen om, men jeg har lidt forhånden fra. Ja, det er faktisk godt at sælge. Det er samme havs i, du. Ja, det er det. Jeg ved, du har gældt engang i mange år siden. Ja. Det var fandme godt. Ja. Det var helt fint. Det var helt istegat. Det gik særlig nemme godt. Ja. Så jeg har nok været med på sjælen. Det der ved at være hestehandler, er det noget, der er medfødt, eller er noget, man skal lære, eller hvad? Det lærer man nok aldrig. Nej. Det er altså noget, der er nedfødt. Jeg får det ikke, jeg har en tyvart i lillebror. Ja. Så er det her, inden jeg kommer med vandet. Ja. Ole Selmer, er det dit faste job her hvert år, sådan og være dyrlæge her? Ja, jeg har været lige så lang tid, som der har været marked herude. Der har jeg været tilsynsførende dyrlæge. Ja. Jeg tror, det er 18 år. 18 år, det er i år. Ja. Ja. Så når dyrene kommer her, så bliver de kontrolleret af dig? Ja, det er veterinærdirektoratet, der forlanger i forbindelse med, at der bliver afholdt marked og andre samlinger, så skal der være tilknyttet en dyrlæge i det øjeblik, der er klovbærende dyr med, af hensyn til smitsomme sygdomme. Ja. Hvor tit løber du ind i et dyr, hvis der er noget i vejen med det? Det er meget sjældent, at det er blevet afvist på grund af, smitsomme sygdomme. Der har været et par heste med kværke nogle år. I år har der ikke været nogen. Men det er lige så meget, at de er mærket i overensstemmelse med reglerne, at jeg skal se efter. Og der i dag, der er jeg måtte afvise nogle geder, som ikke var øremærket, og nogle høns, som heller ikke var mærket. Hvad gør du nu, når du ser en dyretransport, der kommer? Hvad er det, du ser på? Det, jeg ser på, det er, at som sagt, der ikke er nogen smitsomme sygdomme, først og fremmest. Hvordan kan man se det? Jamen, det er jo mit arbejde. Ja. Og det kan man. Det kan en dyrlæge. Ja. Det er jo kun en overfladisk bedømmelse, men de virker sunde og raske. Altså, ja. Det er det, jeg kigger efter.
Og så er det som sagt, at med de at mærkningerne er i orden, og hvis der er kvæg med, så er testerne i orden på dem også. Det er min opgave. Nu i alle de år her, du har været dyrlæge her, har der været flere med, eller er det den står lidt af? Nej, det er nok nogenlunde det samme, tror jeg. Det kan godt ændre sig lidt fra år til år. Jeg har indtryk af, at i år er der mange heste. Ja. Ja, så med hensyn til dyreværn, og at der ikke er noget dyreplageri med i det, der har jeg også pligt til at kigge efter, men det har dyrlæger altid. Så det er ikke anderledes her, end til min hverdag. Og der vil jeg nok sige, at der er nogle af hestene her, som måske i nogle folks øjne ligger lige på grænsen til, og i andre, så er det altså ikke nok til, at man kan kalde det dyremishandling. Og der er jeg selv nogle gange i tvivl om, jeg skal melde det eller ej, men min erfaring den siger mig, at det vi har set her på markedet, det er på den rigtige side af grænsen, selvom man nok kunne synes, det er noget svineri. Får du ikke samtidig opfordring for publikum eventuelt? Jo, det sker. Det sker jævnligt, at jeg bliver bedt om at kigge på en hest, som måske der har lidt lange hår eller har lidt utøj. Og der bliver det så en vurdering fra min side, om det er nok til at anmelde det til politiet. Men det er der heldigvis ikke været nødvendigt for mig endnu at gøre det. Ja, der er noget af det. Nå. Hans Henrik, du er her fra Døllefjellet her, og du har fortalt mig, at du er interesseret i at købe en hest. Nu er jeg lige manden der til, at du kan handle med. Jamen, så må vi jo prøve at se, om vi kan handle jo. Det. Jeg har ikke skidt forstand på det. De begge to, de kan gå indspænder og tospænder. Jamen, de er 12 og 14 år. Er de? 11.000. Jamen, de er da for gamle. Så skal I starte på pensionen. Gamle, de kan blive 30. Ja. Altså, det. 11.000 for dem begge to. Hvad ved du? Kom nu, der er kun en, der kan det, dig. 7. Kom så her, så hurtigt. Kom her. 10 og så op med kassen. 7. Og de skal være rene penge. 7,5. Og de skal være sorte. 7,5. Ja, de skal være sorte. Sorte? Ja. Så nogen har jeg ikke. Du har ikke andet. Du er bundmand, du har ikke andet sort penge i. I får hjælp både i hovedet og røv, så det. Det er kun hestehandler, der får det. Ja, det gør de. Ja. 7,5. Nej, 10. Kom nu op med kassen. 8. Kom nu op. Nej, det duer ikke. Det duer ikke. Ja, men sådan nogle gamle. De kan blive 30 år, de kan jamen, gå på trapper. Jamen, de er 30 år til sammen jo. Jamen, det er også. Det er derfor, det koster noget. Nej. De duer. Det vil sige, hvis du har dem til næste år, så koster det. Det har jeg så nok. Så koster det 11. Jeg vil faktisk ikke have dem. Jeg har kun taget dem med hernede, fordi jeg får 100 kroner dag per styk. Så det kan give til benzinen. Nej. Jamen, jeg vil. 8. Op med kassen. 8. Før bytter 9. Nej, 8. Du kan heller ikke huske mere. Nej. Så du må højere op. Det kan du ikke. 8. 10. Kom nu med kassen. 8. Kom nu til lommerne. Så 9,5, så skidt med det. Nå, sig, nu er det der. Ja. Næsten, nej, det går ikke. Skal jeg de sidste 5 også? 9,5 færdig, så får du ikke mere. Så skal jeg grimme med. Ja, det er en helt ny næsten. Ja, men jeg skal have dem med. Jeg har lige syet den sammen, inden jeg går hjem, for når siger den flosset. Ja, når du har syet det, så skal det være din kone, der har syet med. Kom så med de sidste 500. 9,5. Nå, det går ikke. Ved du hvad? Nu er du gået sammen, de sidste 500 sammen, så kan du komme tilbage. Skal vi ikke sige det? Jo, det er i orden. Tak for alle. Så fik de det til at vide. Filmer dig. Hvad er det? Hvad er det? Udover I går og inspicerer og holder ro og orden, er man så blevet interesseret i at købe en hest af hestehandleren her til det rigende politi i Nysted? Vi har ikke noget rigende politi i Nysted. Man kunne få. Det kunne være, ja. Men det tror jeg ikke, der er penge til. Nej. Staten fattes midler, det ved du jo godt, jo. Men det var jo også en flot tid, man havde, dengang man havde det rigende politi. Ja. Det er altså cirka 25 år siden, jo. Og det kommer formentlig aldrig igen. Men det er dejligt stort at kigge på de der krækker. Det er det da. Ja. Hvad koster sådan en hest egentlig? Jeg vil jo gerne have en 10-15-20.000 for den, men det er jo ikke sikkert at få det. Nej. Så må jeg jo så have lidt mindre. Ja. Men altså, synes du ikke, altså sådan, at det vil være rart med lidt politi i dag? Det var den skønste til, man så. Det giver lidt respekt. Ja. Jeg synes, det så godt ud, når vi kom på det. Ja, det gør det også, men det giver også respekt.
Det gør det. Ja. Men så skal det jo også være en betjent, der kan sidde rigtigt på en hest. Det går ikke hjælpe lige meget med, at man sætter deroppe. Det er jo ikke mange, der kan i dag. Nej. Jo, det tror jeg godt, der er. Ja, ja. Så kan man jo lære det jo. Det er nok ikke noget problem. Nej. Det tror jeg godt. Det tror jeg ikke, vi får lov til. Det tror jeg ikke, vores justitsminister går med til. Ja, de er ikke begyndt at gå med til så meget nu, sådan, så de er ikke sådan lige. De sparer ikke sådan, de er stadig, hvor de skal jo. Du er interesseret i heste? Nej, jeg skulle bare lige til at kigge på dem og hilse på, på alle hestehandlerne over. Ja, ja. Nej, nej. Jeg tror, der pokker, når man ser sådan en køn hest, kan man ikke være andet gå her og se den. Hvor kommer I fra? Ja, vi kommer helt fra København. Er I kørende selv? Nej, lidt af vejen. Ja. Ellers så bliver vi transporteret. Altså på en transportvogn eller sådan noget? Vi har en vognmand, der transporterer os. Hvor har I hesten hen om natten? Dem har vi stående ude på et lille sted herude. Ja, ja, ja. Den vogn, I kører med, er det en gammel vogn, der er blevet renoveret? Det er en gammel vogn, der er renoveret, ja. Har den kørt i København? Ja. Ja. Kører stadig ikke over hele landet. Nå, nå. Det gør den. I har ikke noget i kasserne, ved? Nej, det er i dag, det er PR-kørsel, vi har det hele. Ja. Det sidste kørsel, vi havde, det var sket i 85. Ja. Efter den ølstrejk, der var der. Den ødelagde en hel masse for hestekøretøjerne dengang. Hvordan føler I at komme til sådan et heste- og krammermark her i Dyllefjeld? Jamen, det er da pragtfuldt. Jeg nyder det hver år. Ja. Og hvis ikke jeg har det her, så er det ikke været et ordentligt år for mig. Nej, er det samme besætning? Som regel. Ja. En gang pleje i og sådan at komme her hvert år? Jeps, jeg har været her næsten lige fra starten af. Ja. Det har jeg sådan set. Ja. I kommer mange steder? Ja. Ja. Kommer på Vorbæs og Hjallerup og hvad fanden er det? Ho. Ja. Ja. Sådan det bare. Er der også noget sådan ret godt i salget? Ej, der er virkelig for mange om den. Ja, det er der. Ja, det er virkelig mange om det. Er ja. Fordi at folk begynder vel også at bruge om prisen? Ja, det gør de. Og det er jo virkelig gode ting, I har med. Ja. Ej, i starten der brugte de sgu ikke om, men nu har de sgu lært det her på Lolland Falster, det har de. Ja. Ja, ja. Nu har de sgu lært at brudte det. Nu burde de sgu ikke hjælpe. Er det noget, de har lært af jyrene? Jeg tror, det er det der. Ja. Jeg tror sgu, det er det der. Ja. Ja, fordi altså, man kan jo godt sige, at lollænderne de er sådan lidt godtroende måske. Nej, de er ligesom alle andre danskere, men de er bare ikke vant til den mentalitet. Der var ikke så mange, markedspladser dengang. Hvor mange er I her med den her forretning her? Vi er mig og så min søn og sammen, den gamle købmand der. Ja. Ja. Så der er ikke flere. Ja. Hvor er det næste sted, I skal hen her? Det bliver Hjallerup. Hjallerup. Det er lige den anden ende af land. Ja. Så det er bare... Ja. I beskæftiger jer kun med det her, sådan at køre rundt på markedet? Nej, så jeg sælger til forretningen, det gør jeg. Det gør I også? Ja, ja. Jeg har en forretning derhjemme. Ja. Så sælger jeg også på værkstedet. Ja. Jeg er jo faktisk så skægt skyldig på ind på det her. Ja. I kan godt lide at komme her til Dyllefjeld. Ja, det kan vi sgu. Ja. Det er et af de hyggeligste markeder, der er, synes jeg. Ja, ja. De andre, det er kun business og business og business. Ja. Mm. Men det koster lidt at komme over med færgen og benzin. Jamen, det gør det jo. Det gør det. Ja. Ja, okay. Så er vi klar. Så giver vi fart og trykker speederen i bunden. Nu er det vår,
og safter og kræfter stiger efter vinternes lange mørke og tilstand. Overalt bliver det lysere, mildere og varmere, såvel hos kvinder som hos mænd. Landevejsriderne kommer ud af heat og glæder sig til at genoptage det frie liv på vores veje med barnevogne, kaffekanden og hvad dertil hører. Markedspladserne kalder, og man mødes igen til festlig gensyn, nye oplevelser og samvær i øltættet og på teltpladsen. Nogle kommer alene, andre med sin makker, og nogle med deres kærester eller koner. I dag kommer stodderkongen Banjabær med sin ulla, og de har i sindet at lade sig gøjlevige her på Døllefjellemarked. Dette er anledningen til, at vi er samlet her i dag, at Banjabær brænder efter sin ulla. Det er unægtigt til at forstå, men at ulla, den vidunderlige vorhane, har givet sit samtykke, det er naturligvis vanskeligt at fatte. Men hun har jo haft lejlighed til at tænke over tingene i nogen tid. De to har været gift før, oven i købet med hinanden. Så hun må jo have en fornemmelse af, hvad det går ind til. Så lad os gå i gang med vielsen. Så tilspørger jeg dig. Peter André. Nej, det var helt ånds. Per André, kom bare se. Hassi, vil du tage Ulla Elkær, som hos dig står, til din ægte, og fremover dele din person, din pension? Nej, vi skal både have din person og pension, dine øller og smøger, din sommerbolig i Assens og din gamle cykel med hende. I medgang og modgang til de andre kommer på andre tanker. Ja! Og så spørger jeg dig, Ulla Elkær, vil du virkelig have stodderkongen, Banjopær, alias Per André Hassi, der næsten kan stå selv til din ægtemand? Vil du også dele hans passion, øller og smøger med ham, vaske hans sure sokker og lave hans mad, og i øvrigt forsøge at holde ham ud? Ulla, jeg siger ja alligevel. Da I nu har lovet hinanden, at I vil prøve på at efterleve disse løfter, ser jeg ikke nogen hindring i at erklære jer for det rette gøjler ægtepar at være. Tillykke! Thank you.
Mogens, hvad forventer du ellers af udstillingen her i Døllefjeldet? Ja, man kan jo have mange forventninger, og forventninger det er sådan et sjovt ord, men man kan sammenligne med de andre år, og vi ved jo af erfaring, at den pladsen her er besøgt af 150.000, 120.000-150.000 mennesker, og der er ikke andre steder hernede på Sydhavsøerne, at der er så stor en koncentration af mennesker på de her få dage. Så derfor synes jeg i hvert fald, og også andre, som vi kan se, at det er godt at være her. Og så er det selvfølgelig op til købelysten, spørgelysten og kontakten. Det er jo os, der skal skabe kontakten. Og op til vejret, hvordan det hele det. Men hvis man ikke gør noget, så får man jo heller ikke sit visitkort frem. Så jeg har altid følt, at det er at være nødvendigt at tage lidt ud over bygrænsen. Og hvis jeg skal kunne huske det, så mener jeg, at det er 15 år, jeg er med. Er det det? Ja. I år, så. Nu, de kønner, du har her, er det noget helt nyt, du har fået hjem, som du udstiller her? Ja, det er så nyt, som det næsten kan være, i hvert fald for os. Hanstholm køkkener er jo ikke noget nyt i sig selv. Nej. Men det er nyt, at det er kommet ned til øerne her. Og det er en fabrik, der ligger oppe i det nordjyske, som blandt andet laver alle Danmarks McDonald's og restauranter, og de laver inventar til BO-kæden og andre store kæder, indkøbskæder. Og så deriblandt laver de også køkkener og garderobeskabe, og der kommer nu her til foråret, der kommer et baddesign også. Og det er en af de køkkenfabrikker herhjemme i Danmark, der har dansk møbelkontrol som varedeklarationsmærke. Og det er et, der for mig betyder noget, at det er godkendt af dansk møbeldeklaration. Hej du spiller, hvad vil du sige mig med det samme? Hvad er det for, jeg mener, hvad er det ord? Jeg var her og sukker livets flamme. Skab for den i år. Og man tager hunden med sig i himlen. Den er sød, og den har været min bedste ven. Den er klog og fin, har lige været i bad. Hvis man må den spille mand, så bliver jeg glad. Jeg svarer ham med kron, jeg sagde hø. Din hund kommer nok i himmelen, når hun dør. Det var sent, og jeg skulle køre hjem. Jeg sad der i bilen, tænkte jeg var manden igen. Hej du spille mand, vil du sige mig med det samme? Hvad er mit for, jeg mener, hvad er det for? Jeg var her og slukker livets flamme. Man skal forlade den i år. Ja, her har vi overfor os, der har vi Vagns VVS fra Holeby. Hvad kan du fremvise her på markedet? Ja, jeg kører med biobrændselskælder og med solvarme. Biobrændsel, det er jo blevet det helt store hit. Eftersom at der er statstilskud til det, desværre så har de sat tilskuddet ned per 1. marts til 20%, det var førhen 30%. Og biobrændselskælder, det har vi til større huse, og så har vi herovre til mindre parcelhus. Og det vil sige, det er ganske almindelige fru Hansen og fru Jensens parcelhus op til 150-200 kvadratmeter. Og vi har også installeret, hvor det har været i huse på 100 kvadratmeter, har vi kælder kørende. Og når jeg siger biobrændsel, så er det for det meste træpiller. Men de er også godkendt til korn, fyr med korn. Og det kan være med affaldsmateriale, det kan være med flis, som er biobrændsel. Og det vil sige, det er afgiftsfri brændsler, vi kører med.
det er jo de der afgifter, vi har på olien, der har gjort det attraktivt at investere i biobrændsel. Og hvis vi siger udgiften til det, og man investerer sådan en, så er det cirka halv pris at fyre med biobrændsel i forhold til olie. Ja, på grund af pladsmangel på min stand her, så har jeg valgt at kun at tage en mini solfanger med, plus varmevandsbeholderen, som hører med solvarmesystemet. Normalt så anbefaler vi 7,5 kvadratmeter solfanger og 250 liters varmevandsbeholder. Et anlæg som det her, komplet færdigt monteret efter tilskud, vil ligge på ca. 30.000 kroner. Men det laver så det varme vand mellem 60-70% af året, altså en overstækning på mellem 60-70%. Det vil sige, at om sommeren kan man slukke for sit oliefyr hele sommeren. Og om vinteren, så giver den så et tilskud at spare på olie eller på sin elregning til det varme vand, som er en vigtig fordel. Og vi har installeret igennem årene, mellem 30 og 40 anlæg har vi kørende. Det har vi. Så det har været en ubetinget succes for os og en hel del af vores virksomhed. Hvad så om vinteren, hvor vi har de rigtig strenge vintre, og så der sætter sådan en solfanger ud på taget eventuelt? Ja, altså solfangersystemet, det er klart, vi tager det ikke ned og stiller det ind i uhuset. Vi fylder frostvæske på, og der frostsikrer vi det til mellem 25 og 30 grader, minusgrader. Det gør vi, så det giver slet ikke nogen problemer. Det er folk, de skal lige sørge for, at det bliver tjekket en gang om året. Så er der ingen problemer i det. Har der været gang i ordrebogen her for dig her i disse dage her? Jeg synes, at det er rigtig hyggeligt at være her, og det er jo ganske uforpligtende, at vi står og snakker med folk. Og vi får også skrevet nogle potentielle kundeemner op, som man skal besøge af os, eller vil have yderligere information tilsendt. Og det gør vi selvfølgelig gerne. Vi kan ikke direkte måle, hvor meget får vi ud af det her, men sidste år, der havde jeg en rigtig god omsætning efter Døllefjeldmarkedet, som ikke jeg vil afsløre her. Det er forretningshemmeligheder. Ja, vi står her i Døllefjeldet her igen ved Hestrup Fremmedmarked her. Festen er forbi, Ole. Det er den jo. Det er jo mandag, så det er slut. Så skal alt pilles ned. Og hvordan har markedet også været i år? Ja, det er jo svært ikke at, hvad skal vi sige, hoppe et par meter op i luften er bare glæde, ikke? Fordi det har gået simpelthen for rygende. Der skete jo lige nøjagtigt det, vi håbede på, at foråret det kom, når vi havde markedet, så der var et helt forrygende besøg i det flotte solskinsvejr, vi havde fredag og lørdag, og til dels også noget af i går søndag, så det har bare været alle tiders. Der har været mange mennesker her? Ja, altså der har, altså det tror vi helt sikkert på, som vi kan se på de tal, vi kender i øjeblikket, at der har aldrig været så mange mennesker på Døllefjeldmarkedet.
nogensinde. Altså det er et rekordår, det kan vi, altså det kan vi ikke komme ud om. Det er det bare. Ja. Ole, hvordan rent økonomisk har I fået et godt overskud? Jamen det kan jo ikke, det nytter jo ikke noget at snakke uden om det, fordi det har vi jo. Ja. Altså det er, altså når vi har så mange besøgende, så er der ingen tvivl om, at så kan man sige, så bliver markedet også belønnet med det overskud, man ligesom kan sige, der er rimelig og godt og nødvendigt for, at man synes, det er sjovt, ikke? Og selvom vi jo ikke kender resultatet nu, men altså vi går jo nu og drømmer om et bomberesultat, altså det. Slag på tasken, hvor meget? Jamen altså, det vil blive et sted, og det er vi i hvert fald 6 cifre, ikke? Så op imod 500.000 kroner eller sådan noget lignende. Det måske er, lidt over? Måske lidt over, hvis alting, ja. Hvis alting går vel her under oprydning, og der ikke er for meget, der er blevet ødelagt, og for mange skader og noget, vi ligesom skal udrede efterfølgende. Men det ved vi jo først om en uge, 14 dage eller noget. Men altså, hvor er det gået for daglighed? Ja, politiet har jo stort set været arbejdsløse. Altså, de sagde jo også på det pressemøde, der blev holdt i går, at det har været det roligste støttefjellemarked nogensinde. Anholdelser har de næsten ikke haft brug for. Kun enkelte tilrettevisninger, og der har ikke været store personskader, altså med vold eller slagsmål eller noget. Det kan ikke undgås, at når man kommer til et marked, at der kan ryge en finke af panden. Nej. Men altså det er også niveauet for, hvad der kan risikere at ske. Ikke? Så det er vi bare meget glade for. Det er jo dejligt at høre, fordi der var en af kræmmeren, der udtalte sig, nemlig også en, og vi talte med en fra Jylland. De var så glade for at komme her, fordi det var altid brug på orden herovre. Så. Ja, men det vil man også kunne se, altså hvis man eksempelvis tager til de, lad os bare sige, markeder i Jylland, og altså af samme størrelse som Dølle, jeg meget vil opleve, at mentaliteten og hvad skal vi sige, kampiveren, den er altså større, end den er her i Døllefjellet, fordi der er et forskel på niveauet for, hvad der er ballade og ikke ballade. Så altså, vi er glade for, at vi har fået et ry for, at der ikke, at man kan nemt komme til Døllefjellemarkedet, uden at skal tro, man skal blå øjne. Skal have blå øjne, ikke? Altså, så skal det være med øjneskygge og ikke med bokshandsker, ikke? Hvornår starter I på sådan at arbejde med til 1998? Det ved vi jo slet ikke, hvis der overhovedet bliver noget, ikke? Altså, Nej, det bliver jo. Altså nu skal vi have gjort det færdigt, og så skal vi have holdt vores fest for vores medhjælpere om 14 dage, og så skal vi så til at kigge lidt på gjort overskuddet færdigt og noget, det håber vi så, at vi kan få gjort inden for sådan en god måneds tid. Og så skal vi have sommerferie, indtil vi når hen i oktober måned, så skal vi nok til at lukke skufferne lidt op igen. Så det er slut for den gang. Ja. Nu skal vi en tur til Døllefjellemuseet. Vi skal have en øl, måske skal vi have flere. Kammermarked her i Døllefjellemuseet. Her er god musik og meget, meget mere.